Du trådte i mit spildevand. Nu er det beskidt. Jeg ved ikke, hvordan man skal rense det. Men det ved jeg. Nu skal du bare se her, min lille ven. Først lader vi vandet sive igennem det her gitter, så vi sorterer alle affaldsresterne, der nu er kommet med ud i vandet fra. Derefter ryger vandet over i en stor tank, hvor vi sender ildbobler op til overfladen, så snavset alt sammen samler sig hernede i bunden, og hvor vi så derefter skraber det væk. Derefter igen putter vi vandet over i en tank, hvor vi ikke gør som forbandet meget ved vandet. Vi lader det bare stå for sig selv, så det er stillestående, sådan så alt fedtet samler sig på overfladen, og så gør vi samme som i det første, så skraber vi det væk. Jamen er der ikke stadig andre stoffer i? Det har du ret i, min lille ven. Der er stadigvæk fosfor, nitrogen og organisk stof i vandet. Hvordan får vi så det ud af vandet? Det ved jeg, tror jeg. I vandet har vi stadig nogle små fosforioner, og dem vil vi rigtig gerne fjerne. Derfor så tilsætter vi noget jernklorid, som der også bliver kaldt FeCl2. Og når de kommer ned i vandet, så deler de sig, så der kommer til at være nogle jernioner, og der kommer til at være nogle klorioner. De her jernioner, de deler sig sammen med fosforen, og når de deler sig sammen, så danner det bundfald, og de kommer ned i bunden af læg. Og så skraber vi det væk, ligesom vi gjorde tidligere, og tilbage er der klorioner, som det stadig er i vandet. Og de danner ikke noget skadeligt for miljøet eller vandet, så dem lader vi bare blive.